Velkommen. Vi spiller lidt Modern Warfare S. Endelig kunne vi finde ud af. Jeg havde lige lavet en video. Oh my god. Så fejler jeg. Og så kan man til at sige Modern Warfare 3. Så gider jeg kraftigt med ikke ligge nu. Men ja. Sådan der. Det kan du ikke være bekendt. Bolle min mod sådan. Kraftigt med gør sådan. Nej. Det var sjovt. Vi skal spille lidt. Og jeg skal ned i Blockbuster i dag og købe Battlefield 3. Og fordi jeg spiller ML1, det er fordi at fordi det er et gammelt spil. Oh shit, den er lobby der fuld. Næsten kom så en eller borgboller dem der kommer ind. Men jeg gør sådan en lille boller. Og sådan lidt hår. Ja. Men ej. Ved du hvad, vi tager ikke tid på. Vi stopper bare, når det er et. Vi fatter over med den her. Oh yeah. Oh yeah. Og det der dejlige ved MV1, det er, at tiden ikke er sådan helt. Ja, det kan det. Au. Ja. Men vi spiller bare lidt. Ja, og jeg vil ikke lade være med at sige noget i videoen, det er kedeligt. Så er der nogen, der siger, nej, men din stemme er så dårlig, så jeg vil lige at sige stille. Så er I så heldige, at jeg ikke siger så meget i videoer. Så heldig. Min stemme, den er. Jeg synes jeg ser ikke rigtig forskellen i MV2 og MV2 og MV3. Jeg prøver lige at tage lidt mere. Bare sådan 2 centimeter hver det. Eller hvad man nu siger. Men ja. Det er ligesom, jeg kan ikke spille game, men han siger heller ikke rigtig noget i sin video, og han klipper i det så. Det er der så problemet med, at jeg ikke kan klippe. Ja. Det der sådan set er spændende med mig, det er, om jeg slår en brud midt i vinen. Ej, det var sjovt. Altså, ej, nu gør jeg det igen. Jeg sletter videoen. Ej, det gør jeg så sagt. Det tager 100 år bare for at starte. Eller for at lave. Så jeg laver den der trick. Så nu bliver jeg så blindet.
Og så kan der... Jump in space! Au. Ja, okay. Skønt nok, så overlever vi de der. Altså vi stod midt i det, ikke? Der var nok en, der brugte tag, så vi også blev beskyttet. Hvorfor skød jeg mig ikke bare i starten? Det er et godt spørgsmål med mig. Sugars. Skønt nok, så vil jeg være dræbt mig selv. Altså, jeg tænker ikke over, hvor fanden folk bliver ved med. Eller, jeg tænker over, hvor fanden folk bliver ved med at nej. Jeg bare kan skyde. Det var en gang, der gjorde jeg også sådan. Ved du, hvad der skete? Der er noget, der hoppede frem. Nej, det er, at der var nogen, der kom i går. Så vi til knife ham i går. Han vendte sig om. Og så skød han mig ned. Det er hvis jeg står tæt på, men ligesom, når de kan hurtigt efter. Så er du. Det er det, jeg gør. Hvad? Ja. Hej, det bliver altså også meget godt.